Ja, en simpel ting. Trappetrin her, vi hunger dem på væggen. Det er ikke, fordi de skal bruges på væggen. De skal selvfølgelig bruges på jorden, så vi tager dem lige ned og ser, hvordan det ser ud. En dobbelt trappetrin med god bred trin på det, synes jeg er en stor fordel, når man så går op og ned mange gange på en dag, også hvis man går i varetager, hvis man går camping. FMT steps, som vi kalder den.